Vi måler bordet for at få nogle realistiske tal, vi kan regne på forhold til vores billede. 1,28. Vi har en skidt, hvor vi kan tegne folk. Men længst på hjælper ikke, at vi begynder at regne. 3 over 90. 80. 3 over 80. Plantegning, hvor vi så har lavet bredde, længde og højde, som Nora og Mads gjorde lige før, hvor vi så har forsimplet tallene en lille smule. Lige nu, der er vi ved at indsætte de punkter, vi tænker, vi skal have. Og det har vi taget fra alle kanter og steder, hvor der møder nye ting, som bordben og bordplade. Altså vi tænker lidt, at forholdet mellem størrelsen på det bordben, der er tættest på os, når figuren er 3D, skal være det samme, eller forholdet mellem det bordben og det lille bordben, skal være det samme som forholdet mellem, skal være det samme, forholdet mellem de to skal være det samme som de her, altså længden på bordbenet, eller længden på bordet og længden på bordet i 3D. Her ses vores plantegning over bordet, hvor vi ligesom først havde afsat alle de her punkter på bordet. Og nu har vi så regnet ud de punkter, vi skal afsætte på vores stue. Og det har vi gjort ved først at bestemme en linje, som går igennem fra vores kamerapunkt og så ud til et af de punkter, vi har afsat. Vi vil gerne finde en retningsvektor mellem kameraet og et punkt. Det her det er helt tilfældigt vist, og det gør vi på den her måde. Så det vil sige KA, Q, retningsvektor den, det er lige med. Dem her trukket fra det der. Og så bruger vi det til at beregne linjens parameterfremstilling, hvor vi så finder for x, for y og z. Og så det vil sige, her der skal der stå. Det er vores P0. Og så indsættes vores retningsvektor ganget med t. Og så fordi det skal skære i x-y-planen, så det vil sige, at z skal sættes lige med 0. Så det kommer til at hedde 0 er lige med 308 minus t 263. Og her er t så er lige med 308 divideret med 260. Værdien for t er så blevet sat ind i de her to ligninger, hvor så vi har fundet ud af, hvad x og y er lige med. Og x er lige med minus 148, og y er lige med minus 60. Og det vil så sige, at vores punkt Q, som vi skal afsætte på duen, hedder minus 148 minus 60. Vi er lidt tidspresset, så derfor klipper vi så hurtigt vi kan, og bagefter folder vi bordet over, så vi kan få lavet 3D-dimensionen hurtigt.